minut for at vide. Men I ser godt ud. Hvis der er nogen, der tænker over, hvor mange der egentlig skal på banen her i dag, så kan jeg fortælle, at det er lige rundt regnet de 800 udøvere. Holdene har altså ikke talt. Der er rigtig, rigtig mange. Men det første DM i cheerleading, det blev afholdt i 2001. Og i år, der er det nummer 13 DM, vi holder. Og så kan jeg sige, at for hvert år, der bliver udøverne altså bare bedre og bedre. For der er flere klubber, der henter amerikanske trænere hjem. Og de er så i klubben i nogle måneder eller en hel sæson. Og det kan man altså tydeligt se på niveauet. Det bliver altså bare bedre og bedre. For de fleste cheerleadere, der er DM årets højdepunkt, og der bliver kæmpet med blod, sved og tårer for at blive klar til præcis den her dag. Det er altså i dag, at det store slag skal stå, og på trods af ømhed, skader og nervøsitet, så er jeg sikker på, at alle gør deres bedste. Og lige præcis sit bedste, det siger Tiger Spirits også om sig selv. De siger, hvis du gør det bedste, så kan ingen forlange mere af dig. Det er den sætning, der bliver trænet efter. I Tiger Spirits, det er det yngste fra Aarhus Tigers Cheerleaders. Og de glæder os til at vise os alle sammen, hvad de kan byde på. De træner hårdt og fokuseret med pulserende livsglæde, og de giver aldrig op. I år, der er det 13 piger, der er på holdet. Der er altså blevet trænet ekstra hårdt for at lave et super fedt show. Så når nu gulvet det bliver indtaget, lige faktisk nu her, så er det med høje ambitioner og viljestyrke. We can do anything if just we believe. Giv dem en stor hånd. Tigers